Okay. Hej alle sammen, så ja. Jeg ved godt, det her kommer til at lyde lidt dumt, men jeg ved godt, jeg er 10 år. Jeg samler på lidt patch. Men jeg leger rigtig tit med dem, så det kunne være super, hvis I havde nogen, I gad at bytte med, fordi jeg har en hel masse, som jeg gerne vil bytte med. Som jeg synes, der er grimme, men som I nok synes, der er pæne, måske. Det ved jeg ikke. Whatever. Men jeg vil i hvert fald helt gerne bytte med jer, hvis det er, at der er nogen derude, der sidder og tænker lige nu, at du har nogen, der er grimme, og du gerne vil bytte med mig, som der er pæne og sådan noget. Jeg skal nok forsøge at sende nogle billeder, men så skal I også sende nogle billeder. Så ja, hvis I vil bytte, så vil I bytte, og det skal I lade være med at fortryde bagefter, fordi at, ja. Så det var bare lige en hurtig information. Hej hej.